120 liter brændstof. 120 liter brændstof. På 400 liter. Jeg giver det kilometer ud. Det ved jeg sgu ikke, men på 5,9 sekunder, der ruller man 400 km i timen, når ellers der er langt op. Og det er alt det, der bare står her i specifikationerne. Som sagt, så har han altså 100 km i timen, så kom der et sving. Der kørte han så af vejen ind i bjerget. Det er ikke at spøge med det her. Ja, lyden er ikke til at tage fejl af, men nu har vi altså fået fyret op i jetmaskineriet, og så skal vi lige have lukket skallen, som sagt. Vi skal køre alt unødvendigt væk. Det bliver skallen forsigtigt lukket ned over gear og motoren. Prøv lige at forestille dig at sidde mindre end 10 cm og 15.000 hestekræfter. 15.000 hestekræfter, 15 cm fra dig. Og om et øjeblik, så ved du, hvor vildt det er. Og så bliver jeg jo nødt til lige at lægge mikrofonen fra mig, for jeg skal have fingrene i øret. Det er klart. Det er en gas der. Der fik vi gearet afsted, og en bedre tid, 7:21, mine damer og herrer, 367,1 km i timen udgangshastigheden. Gerhard Habermann.